Lego Luigi time! Er det for højt? Ja. Goddag og velkommen til. Det er Finn her, og det er jo snart jul, og jeg er allerede kommet lidt i julestemning. Og glæder mig faktisk rigtig meget til at byde velkommen til vores gæst i dag, som hedder Andrea. Giv hende lige en kæmpe hånd! Woo! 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 Andrea, du har taget noget med i dag, og jeg har glædet mig rigtig meget til at se, hvad det egentlig er. Jeg har glædet mig rigtig meget. Wow! Mario! Mario! Hey, Luigi! Det er noget, der hedder Lego Mario. Hvis man tænder det her, Lego Luigi time. så siger Lego Luigi time! Er det for højt? ja. Yes, hvis man lige... shit. Det vi arbejder meget med i dag, det er jo magi. Altså magisk legetøj, der kan noget. Og derfor har jeg taget en rigtig magisk ting med, som jeg har derhjemmefra. Jeg er jo eventyr. Kender du Indiana Jones? Indianer Jonas. Det er min far. Indiana Jones er min far. Et af hans eventyr, der hed Jagten på Aladdins lampe, hvor der er en ånd indeni. Og når ånden kommer ud, så kan man ønske 3 ting. Den er du imponeret over. Og så når man pusser på den, så kommer ånden. Så hvis du lige tager duen her, og så pusser på den, så tror jeg, der kommer en ånd ud af den. Den skal være helt ren så til sidst. Nu skal jeg ikke vel bare gøre rent, ikke også? Det skal ikke rigtig noget. Nej, den er meget flot, ikke? Jo. Tak fordi du har gjort den ren, Andrea. Tusind tak. Det var dejligt, så kommer vi videre med det, og som tak for hjælpen, så får du sådan et skilt af mig. Så er du Legetøjsfinds assistent for i dag. Ja. Andrea, er du klar på at kigge på noget helt nyt legetøj sammen med mig? Tada! Se her! Det er My Squishy Little Dumplings, hedder den. Kender du dem her? Nej. Nej, de er sindssygt populære. Og jeg tror, at My Little Dumpling eller My Little Marshmallow virker right out of the box, som man siger. Lige ud af kassen, så virker jeg. Daka. Oj, nu vågner den. Kan du få den ud? Ja, sådan der. Det vidste jeg godt. Det er også fordi mine fingre, de er jo sådan lidt... Pølsefingre. Hvad sagde du? Ikke noget. Hallo! Det kan blive din ven. Den kan faktisk sige 50 forskellige ting. 50? Ja, det tror jeg. Prøv lige at gøre sådan her, så tror jeg, at dens ben Ej. popper ud. Hey! Se, så kan du give den briller på. Ja. Ja, de er for små til dig, Andrea. Den er cool, ligesom Cool Shop. Sådan. Og der er forskellige accessories Ej, med. så kan de også bytte. De kan bytte ting, ja. Altså, Andrea, tak fordi du kom i dag. Det var super hyggeligt. Så normalt, når man har været gæst her hos Legetøjsfind, så får man en kasket. Du se, fordi det er jo jul. Se, så får du også en nissehus. Skal jeg give dig den på? Ja. Du er lige så smart som mig. Tak for i dag, Andrea. Det har været top hyggeligt. Og herfra vil jeg bare ønske dig en glædelig jul. Og så håber jeg, at du får hygge dig med den lille Squishy. Og så ses vi. Jeg kan godt se forskel. Men det er jo, de er forskellige. De er forskellige i munden jo. De taler også forskelligt. Hej, vi ses. Se, så skal du gøre sådan her, så benene de popper ud, hvis du gør sådan her. Squishy! Rolig. Ja.